Hej Dorte. Hej. Velkommen til Odense Faldskærmscenter. Jo, tak. Hvad skal du ud og lave? Jeg skal ud og flyve faldskærm. Okay. Og hvordan er du kommet på det? Det er en fødselsdagsgave. Okay. Og du glæder dig? Det gør jeg. Jamen jeg kan også sige, udsigten deroppe er fantastisk. Ja, Så vi ses deroppe. det gør jeg. Hej Dorte. Hej, hej. Velkommen ned igen. Jo, tak. Hvordan var det? Det var dejligt. Det var en god tur. Ja. Det er dejligt at høre. Ja, tak. Og værsgo, Dorte. Tak skal du have. Tak. Tillykke med springen. Jo, tak.